Og jeg sagde på et tidligere tidspunkt, at brugen af IT, det er rigtig godt, også for de her elever, men at det er meget vigtigt at sige, at det kan ikke erstatte, at man prøver at lære dem at læse og skrive. Så IT er et hjælpemiddel. Vi snakker om IT på to forskellige ledere i skolen. Den ene, det er som kompenserende værktøj, og den anden, det er som egentlig undervisningsprogram, og så selvfølgelig også det at bruge som tekstbehandling og bruge nettet osv. Den sidste del af det, det er jo noget, alle børn skal bruge i skolen, så det snakker vi ikke om her. Vi snakker om IT som kompenserende værktøj, som er noget, ordblinde typisk har gavn af. I Danmark findes der nogle kommercielt udviklede IT-programmer, som efterhånden sælges i så stort oplag, så de ikke er så dyre. Men i starten, da man havde de her programmer, var de meget, meget dyre, fordi man skulle betale udviklingsomkostningerne. Og der er et meget udbredt program, der hedder CD-ord, som er læse- og skrivestøtte, samlet, altså en oplæsningsmulighed, samtidig med, at man får hjælp til skrivning, man får ordforslag, man laver sin egen ordbog osv. Et rigtig godt program, hvor det hele hænger sammen, integreret, som også findes med engelsk stemme osv. Det er det, som vi meget bruger på skolen, og børnene har glæde af. Og det er også vigtigt at lære dem at bruge sådan et program effektivt, fordi når de er færdige med folkeskolen og skal i gang med en ungdomsuddannelse, så skal de bruge de her kompenserende redskaber. Så er de jo principielt færdige med læseindlæringen, medmindre de går på til specialundervisning som voksen. Og så skal de bruge kompenserende redskaber, så de skal kunne det ordentligt fra skolen og vide, hvordan man bruger det og være trænet i det. Der findes også andre programmer. Der er for eksempel et, der hedder Vital, som kan bruges til oplæsning, som kan oplæse Word-dokumenter og kan bruges til oplæsning på hjemmesider på nettet. Og som jeg, så vidt jeg ved, tror også, altså jeg tror også, det findes på færøsk, eller rettere sagt, det oplyser firmaet i hvert fald, at Vital findes på færøsk. Det kan være, at nogen af jer ved det. Er der nogen, der kan bekræfte det? Spørgsmålet går på, er der nogen, der kan bekræfte det, og hvad er svaret? Tar vi vore det og ordbilde oplysning op i Norrland til os nu fire kvart, nå er det 5 år siden. Ta vi med avren til steder som har gjort det her, så det skulle det være. Så det er av vi? Det skulle det være, ja. Existere. Er det noen som vet om det er her? Ja, det er ikke det akkurat det her alltid. Men altså, han reiser just, ja. Der er udviklet et færøsk program, der hedder Ordbanken, som også har en færøsk tale, som er et fint program, som anvendes allerede i nogle skoler, og som landet vil købe som sådan, og købe licenserne, så man får den ned i en pris, som er meget fordelagtig. Ideen er, at det bliver lagt ud på alle skoler og på alle erhvervsskoler, sådan at man for en gang får købt det her til en fornuftig pris. Så, men det eksisterer, det er det vigtige, at det eksisterer i brugbar form på færøsk. Det var en meget vigtig oplysning, synes jeg da. Så fik vi det på plads. Og netop det, som Hans Pauli siger med, at hvis man køber licenser til hele skolen eller en hel kommune eller sådan noget, så er prisen jo selvfølgelig meget, meget lav per licens. Og det er der mange skoler, der gør i Danmark. Simpelthen køber til alle computer i hele skolevæsenet i kommunen. Ja, vi har et spørgsmål her. I må gerne stille det på færøsk. Det er ikke et spørgsmål, det er en oplysning. Hvis man går ud på www.ob.fo, så kan man prøve det her program, som Hans Pauli snakker om, gratis i 60 dage. Så dem, der er interesseret, synes jeg, de skal prøve. Kan vi lige gentage det? www.ob.fo. Ja, det er på samme måde som CD-ord faktisk, med ordforslag og med oplæsning, og der er skærmoplæsning, og altså faktisk det samme, men med færre score. For CD-ord, det har jo ikke færre score. Der skal man selv lægge en ordliste ind. Og det er med hvad hedder det? Bandegarmentstil og oplysning om, hvad, altså ordforklaring, der bliver oplæst også. Tak for det, altså her oplysningerne her. Ja, og for det ikke lyst til at høre nogen, som ganske ikke hørte, at det er ordentligt, så er ordabanchen altså et ambo, man kan få ind og bruge gratis i trystiger, og her er det bare først engst og dangst, og der kan hjælpe det ved at bente og skrive og læse og alt det som man kan bruge så program til. Da. Men røgnet er færdig ind og www.ob.fo, og så røgnet er gratis i trystiger.
Efter de 60 dage, så forsvinder adgangen automatisk. Der er lagt en spærre ind efter, at det, adgangen til det forsvinder efter 60 dage. Men det, der er vigtigt at gentage, det er, at det færøske program er udviklet sådan, at prisen er meget billigere end danske programmer. Og igen det, at der er ved at falde en aftale på plads med, at landet vil købe programmerne til børn og voksne, der har brug for det. Og det betyder jo skelsættende, at så skal man ikke bruge penge på det, så kan man bruge penge til undervisning. Og det er, som Carlo siger, at udviklingsomkostningerne er jo betalt. Der udvikles jo meget på IT-løsninger, og det nye er jo Dictus, eller noget, der ligner det, som er programmer, hvor man taler til computeren, og computeren skriver det, man siger. Altså, det er jo selvfølgelig på et begyndelsestrin nu, men nogle steder virker det i praksis. Jeg ved, at der er flere sygehuse i Danmark, hvor lægerne, i stedet for at diktere ind i en diktafon, dikterer til computeren, som skriver diagnosen og alt det der, lægen siger på latin, direkte på skærmen eller direkte ind i sygehusets system. Det har sine svagheder, fordi det er meget, meget vigtigt for Dictus, at man taler på nøjagtigt samme måde, hver gang man taler til det. Man må ikke tale hurtigere eller langsommere, man må ikke udtale ord anderledes, end man plejer sig videre. Så det er ikke noget særligt langt, men det er jo bare for at vise, at man bliver ved og ved og ved at finde på nye ting. Vi har så lavet til sidst her sådan en slags checkliste, man kan bruge, hvis man vil have succes med at bruge IT-hjælpemidler i skolen. Og det vigtigste, det er, at der er indblandet eleven, der er indblandet forældrene, der er indblandet læreren, der er indblandet resten af klassen. Og alle de par, der skal være parat til, at der er en eller flere af eleverne, der sidder med computer, i stedet for at sidde med bøger. De andre børn skal acceptere det. Lærerne skal vide, hvordan man bruger systemet, kende programmerne, vide, hvor der er support, hvis der er noget, der går i stykker. Forældrene skal kunne hjælpe derhjemme med det. Og eleven skal selvfølgelig være god til at bruge programmet. Vi gør det sådan, så børnene har alle sammen computer i skolen. De tager den ikke med frem og tilbage, fordi de fleste hjem har også en computer. Det, de tager frem og tilbage, det er det, de arbejder med at tekster på en lille USB-nøgle, som man kan have i lommen. Så de har programmet i skolen og derhjemme, og licenserne dækker begge dele, så de kan sætte deres USB-nøgle i derhjemme og arbejde videre med CD-ord, for eksempel deres tekst på CD-ord, og tage over fra, hvor de slap i skolen. Sådan bruger vi det meget. Det synes jeg også er den bedste måde. Børn skal ikke rende rundt med en computer hele dagen. Og det er også meget vigtigt, at systemerne, altså at udstyret af programmerne, det er let tilgængeligt, let at få fat i. Det skal ikke være låst ind i store skabe, så det er ligesom at åbne en bankboks og få computeren frem. Det skal være en del af hverdagen, og det skal være velfungerende. Det er alt for tit, at børn får IT-udstyr, så går det i stykker efter få dage, og så har det ikke udstyret i 3 måneder, og så siger skolen, jamen vi har jo givet IT-udstyr. Ja, men det virker ikke. Der skal også være support. Sådan, at lærerne er jo sjældent teknikere, de skal kunne kalde med det samme på nogen, som kan sige, hvad problemet er, hvis der er noget, der ikke fungerer. Ja. Her var en spørgning her, Eva. Du siger, at hjemmet har været børnene også programmet. Er det noget, som de i selv betaler for forældrene, eller er det noget, som skolen leverer? Det system, som vi har købt programmerne efter, der er det sådan, at når du køber licensen til børnene på skolen, så må de også bruge licensen hjemme. Det er det samme. Det giver ikke nogen ekstra omkostning. Her er det sådan, at hvis du har skolen for programmerne og har PC'er, men børnene kan ikke arbejde med det hjemme, hvis du ikke som forældre selv køber programmer. Og så sent som i går fik jeg oplyst, at jeg som forældre må selv købe programmerne, hvis jeg skal hjælpe børn hjemme. Men det er måske fordi, der er blevet solgt flere programmer i Danmark, og firmaerne er blevet nemmere at have med at gøre, tænker jeg. Fordi det var heller ikke sådan i starten. Nej, men der er også lige den tilføjelse, at når vi køber licensen, så må vi heller ikke umiddelbart give det til hjemmet, uden at der er en betaling. Vi tager 10 kroner. Jeg har lige et spørgsmål her. Det er faktisk en opslutning om, at det her er det år. At programmet koster 60 kroner, og at få det sett i noe teltene koster 800 kroner, og at få fløvene på CD-år i Danmark koster moms 1200 kroner. Og til egen brukere. Men jeg vil bare lige sige, at det der med, at man har programmet på skolen og ikke har dem derhjemme, det er kun en halv løsning. Det er jo det samme som, hvis børnene har bøger med hjem og skal bruge derhjemme, så er siderne limet sammen. Det dur jo ikke. Det er også meget vigtigt, at
Når der sidder børn i en klasse, som bruger IT som kompenserende hjælpemiddel til læsning, for eksempel, at de tekster, som klassen bruger, alle sammen er digitalt. Så læreren er nødt til at påtage sig den forpligtelse, når hun forbereder undervisning og vælger tekster til børnene, så skal hun samtidig enten scanne dem ind, eller få nogen til at gøre det. Nogle gange kan børnene jo også selv finde ud af det. Men de skal forelægge digitalt og på tryk samtidig, så børnene ikke hele tiden sidder og føler sig anderledes, fordi det er besværligt, at når, ja, nu har jeg glemt, at du skal jo have den på digitalt og så videre. Og det er også meget vigtigt, at både lærere og elever, og igen forældre, vil jeg sige, har fået grundig undervisning i IT-udstyr. Børnene skal kunne få hjælp derhjemme af forældrene, ligesom de får hjælp i skolen, ligesom de fleste forældre kan hjælpe deres børn med at læse og stave, når de sidder og laver deres lektier. Og det er også meget vigtigt, at lærerne i klassen og på skolen har diskuteret, før man går i gang med, at eleverne bruger IT-udstyr, hvad er de pædagogiske muligheder, hvordan vil vi bruge det her i klassen her på skolen, hvordan går vi til det der, før man starter, så det ikke sådan skal komme som små åbenbaringer undervejs, men det skal være forberedt. Så siger vi lidt til sidst om Ordblindeinstituttet som kompetencecenter, og det er Jørgen. Fortalte tidligere, at vi ud over vores grundydelse, som er en specialfolkeskole, så har vi nogle kompetencecenteraktiviteter. Vi har rådgivning, udviklingsarbejder og materialer, kursusvirksomhed, vejledende undersøgelser, læseobservation, vi har support og supplerende undervisning. Og nogle af de ting vil jeg lige knytte et par kommentarer til. Rådgivningen. Det er en telefonrådgivning, vi har på næsten nogle faste tider hen over ugen, hvor nogle af vores lærere de sidder og tager telefonen, sådan så eller svarer telefoner, så lærere, forældre, det er mange forældre også, der henvender sig, at de kan få stillet spørgsmål, og i det omfang, vi er i stand til det, så svarer vi på det. De kan også sende mails til os, og så får de et skriftligt svar. Det bliver brugt pænt meget. Vi har udviklingsarbejder, fordi vi synes, at det er spændende, fordi vores medarbejdere synes, at det er spændende at beskæftige sig med nogle nye ting. Og så er der den dejlige ting ved det, at mange af de ting, som vi så beskæftiger os med, bliver det muligt at udgive i bogform. Og det er også godt, fordi så er der jo mulighed for, at vi alle sammen tjener lidt penge, så kan vi sende nogle flere lærere på noget efteruddannelse. Så er det betalt. Så har vi kursusvirksomhed, hvor vi hvert år har mellem 200 og 300 lærere fra almindelige skoler, som kommer og hører om, hvordan altså forskellige facetter af ordblindeundervisningen. Det er en virksomhed, som vi efterhånden har drevet i en længere årrække, og der er stadigvæk meget stor interesse, så det er jo fint. Vi laver vejledende læseundersøgelser, som er undersøgelser af enkelt elever, hvor enten en hjemkommune eller forældre kan også selv rekvirere en vejledende læseundersøgelse, men den koster penge, hvor vi undersøger og afdækker, hvad er elevens svage sider og hvad er elevens kompetencer. Og det munder ud i en meget omfattende rapport, som beskriver undersøgelsen, men også med forslag til undervisningsmetoder og undervisningsmaterialer. Så det er sådan helt nede på jorden praktisk, at forslagene kommer. Vi har læseobservation, som man kan sige, det er bare en udvidet vejledende læseundersøgelse, hvor eleverne går der i længere tid, så vi kan prøve forskellige læseteorier af i forhold til eleverne. Og i sådan en læseundersøgelse, der er vi opmærksomme på, at der er en lang række ting, der skal afdækkes. Så har vi en supportordning, som går ud på, at en skole eller en kommune kan sige til os, vi vil gerne have et undervisningsforløb omkring nogle konkrete elever. Vil I gerne komme ud og komme med idéer til, hvordan vi helt praktisk kan tilrettelægge undervisningen for den elevgruppe? Og det gør vi så. Supervisionen kan også dreje sig om, at vi tager ud i en kommune og samlet prøver at holde nogle
nogle samlede kursus, en samlet kursusrække for lærere fra den pågældende kommune. Til allersidst så har vi supplerende undervisning, som er et tilbud til elever, som efter normal skolegang, altså om eftermiddagen, kan komme en til to gange om ugen og få meget koncentreret to lektioners undervisning. Tak for jeres opmærksomhed. Det er faktisk meget flot klaret, synes jeg. Ja. Og, ja. Er der nogle spørgninger her, er nogle djævast? Altså blandt andet vil ordentligt vores spørgninger. Er det rigtigt, at genierne Albert Einstein og Niels Bohr var dumpe kandidater i gymnasiet? Altså, jeg ved jo ikke, om de historier passer, men nu fortalte jeg den historie om Niels Bohrs doktordisputat, som blev kasseret, fordi den var for kort, og der var ikke nogen, der fattede, hvad han skrev. Men man siger om Einstein, at han lærte aldrig den lille tabel. Han var fuldstændig håbløs til sådan nogle ting. Altså, hans hjerne, den kørte på et overordnet niveau, som ingen af os andre nogensinde har befundet os på. Men altså, de basale skolefærdigheder, dem kunne han ikke. Og han interesserede sig sikkert heller ikke for det. Så der er, enten er det vandrehistorie, eller også er der virkelig noget om det. Det passer meget godt. Ja, men jeg kan så bare sige, at her vi at forbudten til at teste dig, det er en øjelig lettelse, da man tager et tjukt rapport til en kjemmer, og hver du sætter det nye, og så siger vi, hvor man det vet, som gjør vi også, er at putten sånn den hjelpsføren, han er vanlig å begave over, men han har vært handikapp, han er ordblind. Og så restet han av stålen og sier, jeg er ikke handikapp over. Så nei, men du har vært handikapp, og du måner å være handikapp over, og han har vært handikapp. Og for åpnet som forældre, da, det er veldig godt. Hva faen kom det ikke for noen år siden? Det er noe som det føles man sier det vi, men det som også vilja, vil det vise her i Lions. Og det er sagt, jeg endte test 1-3-3, hette være en kunnende funder, og ikke en røynd å si at sånn skal det være her i følgen. Minnes det? Hette være en opplysende funder, hette kunne de takke vittigen, og ikke veit om hette her være det politiske, ikke veit, det er vel, det er helt sutt av tog, og hver enkelte avgående kan nok avvirke akkurat politikere til å takke noen fornuftige avgjører, og tørspunktet kan ikke være bedre. Så tusen takk for at du kom. Og tusen takk til Rast 2 Eisner.